hun blev så glad for mig. Så hun skal have en vis, så hun er noget for sig. Og den skal Jeg glæder mig til at opleve den sammen med så sindssygt mange filmglade mennesker, som vi samlede i aften. Det er jo helt vildt. Hvad vil du have? 6 eller på sig? Kan du få begge dele? Er du fucking seriøs sidde og være dagplejemor for en masse liv? Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre, knæppede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy pervert shit. Jeg så den i Aarhus, og der var den dobbelt så god, som den var første gang, jeg så den. Så i dag, der håber jeg, at den er 3 gange så god. Nye spillere, nye generationer. Det er et privilegie at have den med i den her film. Sonny Lindberg, også kaldet Sosus, der spiller fraværende med et absolut nærvær. Sjældent har jeg set så meget fraværende nærvær i en film, som det du præsterer i den her film. Kærlig, blød og dejlig.